Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny YouTube-video. I dagens video, der skal vi altså køre på Ungarns Grand Prix. Det er igen ligaløb. Jeg ved godt, der er rigtig meget Formel 1 ligaløb her på kanalen lige pt. Men det er den tid, jeg har. Jeg regner med at have lidt mere tid til nogle andre forskellige slags videoer, så skriv gerne lige en besked ned i kommentarfeltet, og så er det måske din videoidé, der bliver taget op. Men i aften er det Ungarn. Vi har noget kvalifikation som sædvanligt, og så et Grand Prix, hvor mindre heldigt, lad os bare sige det sådan. Men alt det kan I selv se, så held og lykke. Hvordan det valget, det ved jeg ikke der. I really can validated on the account. Det er 4. Wow. En eller anden klip. Jeg ved ikke, hvem det var, der kørte mig af. Så lader vi bare Lars til først i stedet for. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa, deja vu, I just been in this time. Lapping around a second faster than the Okay, car Mark, keep der this er up. Mark har lige sagt, at jeg har omkring et sekund hurtigere end Fiorell på omgang. Det er bare en fed besked at få. Smule af et pit. Okay, clear. Smule 5 sekunder. Og PLH har jeg lige bag, eller foran mig nu, hvad har nu indenfor, ja. PLH har jeg lige bag mig nu. Nice work, mate. That brings you up a plate. PLH er der kørt safe hurtigt. Ja. Eller jeg kan bruge skålen på hurtigt. Smutter også forbi Dennis. Ja, Smutter har været det pit, fordi han fik en 5 sekunder. Så det er en meget fiktiv fjerdeplads, jeg ligger lige nu på. Jakob, han er sindssygt hurtig. Og så kører Jakob bare af. Jeg skal bruge en safety sammen. Jakob kørte mig lige af. Så en eller anden klip i det der. Jeg synes faktisk, at Jakob har kørt et udmærket løb der, så det er ked af at skulle bort ham. Og jeg har sgu ikke lidt et valg der. Push now. We're boxing this lap. Fuck! Amen! Hvad så? Det er noget lort det her, synes jeg. Har du damage? Nej, alle de kører bare lige nu som egentlig bare helvede. Og ja, jeg har også damage. Kan jeg se nu. Up to speed now. Nu Let's tager get jeg some bare heat op i into den those tempo tires. igen. Grunden til, at jeg måske lige taber en masse tid til dig bagved, det er fordi, jeg gerne vil spare lige en lille smule flyve. Ellers så får jeg et problem på den sidste omgang.
Sorry. Jeg tager Dennis på den her lang, så du kan prøve næsten. Tror jeg nok fuel nu, så jeg er lidt fra. Har du ikke været fuel nu? Nej, jeg har ikke mere fuel. Så er du bare på low fuel mode nu? Jeg kører pisse langsomt. GG. Nå, hvad siger du, mate? Mangler du fuel? Prøv at kigge på mig. Det var den video. Vi laver en masse Last of Us, fordi vi bliver kørt af. Ingen straffe i løbet, så det er sindssygt vigtigt for mig. P4 blev det sammenlagt, så ja. Og så min teammate, der ikke havde ret meget fuel tilbage, så tusind tak, fordi I har set med på videoen. Husk at smide et like og smide subscribe på kanalen, så I ikke går glip af flere videoer. Og ellers så ses vi. Adi. Yes! 20 minutes later.